Der var de. Så er vi jeres. Indtil vores fremfra. Hvor er det godt? Hvad skal vi lave interview? Ja, for sure. Her. Hvad glæder mig til? Ja, det. Det er godt, du skal tage op her. Du skal bare tage den. Det er altså lidt... Nej, I skal bare læge. Det er lidt svært at filme, når vi ikke stiller ved siden af hinanden. Okay. Hvad skal vi? Har I øvet jer? Ja, det er første gang, vi læser. Okay. Vi vil gerne have flere. Okay. Okay. Kom bare. Bare klar der. Vil I også være med på? Ja. Okay. Nu skal jeg optage det ordentligt, så det kan høre. Ja, jeg er lige her. Det kan ikke blive lavet om, jo. En gang interviewede en Apple DJ Noise. Så kom han hjem, så kunne han ikke høre, hvad DJ Noise sagde. Så fik han nogle på skolen igen, så lavede det fuldstændig samme interview. Og så kom han hjem, så kunne han ikke høre det. Så måtte han, da han skulle have et foredrag, så var han sådan, ja, det DJ Noise siger her, det er et eller andet. Jeg kan ikke se jer alle. Har vi billeder, du vil Så det handler om, det er, at jeg skal bare vælge et af hiphoppens fire elementer. Hende her, hun har valgt graffiti. Jeg har valgt breaking. Hun har valgt at være DJ. Og det... Han er bonus, der. Løster, mand. Nej. Det er lige være seriøst. Kom så, nu er det blogtid. Hvad hedder jeres blog? Har du taget på? Prøv at vent. Er det begyndt? Gode ting i jeres blog. Ja, det gør jeg. Jeg har godt lide. Ja, det er godt til at være Danmark. Så, kom så. Hvordan er det forkert? Danmark? Ja. Shooter. Næste spørgsmål. Okay. Hvordan er det selvfølgelig nogen, som synes, det er forkert? Ja. Du ved godt. Det er bare helt uddybt. Jeg kan uddybe det. Så kunne vi bare sådan noget chill rundt, ligesom jeg er herude foran, og bare... Og møde alle de kendte. Nej, Kendte andre, men... det er fint at være kendt. Det er bare, hvis man kunne slå det fra, ville det være meget rart en gang imellem. Hvis man selv kunne bestemme, hvornår så sådan bare... Det var rigtig godt slået fra lige nu. Det er rigtig fedt. Nej, nu er det meget kendt. Eller når man møder jer... Nu er vi ikke kendt, så nu laver det interview. Ja. Okay, seriøst. Det er rigtigt. Jeg kan godt se det på dig. Du kan flække som træsko hele tiden. Har I nogle kærester? Nej. Jo. Hvad med dig? Har Ja. Jeg må ikke sige for... Vi udtaler så. Okay, nej. Undskyld. Vi snakker ikke om privat. Nej. Jeg hører noget af mine børn. Okay, hvad laver I udover musik? Hvad laver I det? Jeg med 4 bolde. Det er så meget, jeg synes, det er 4 bolde. Hvad med dig? Lidt mere seriøst. Jeg laver damer. Jeg laver damer, jeg laver penge på min tid. Okay. Hvad er jeres yndling? Jeg er vild med... Jeg kan godt lide Kid. Det kan vi også gøre. Ham kan jeg også godt lide. Han har fået sådan en væg. Og alle Michael også kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide Sønderhus. Har du også Christoffer? Christoffer. Casey. Nej, det er Casey. Hvad er Oliver? Oliver. Ups. Det er godt lide ham. Har I nogensinde hørt ham? Christoffer? Må du filme jeres reaktioner og lægge ind på Facebook? Vi er... Jeg ved ikke, om jeg må bruge det her. Men nu bliver jeg nødt til at gå. Så pænt tak for at se Rasmus deroppe, der har med. Det er godt like på blog. Tak for det. Det må jeg. Jeg ved ikke engang, hvordan man liker en blog. Hvor hyggeligt er det? For rigtig kan det godt bare med dig. Peace! Nej, bare for at stoppe nu. Jeg ved ikke, hvordan Facebook fungerer, og det er uden fæstik. Det ved jeg bare ikke stejlt. Så I skal starte dit igen? Vi har Christoffer, der sagde, at vi får så mange læsere. Jeg har kun 284. Det er rigtig godt. Det er vores reaktion. Nej, jeg hører det der nummer selv. Okay. Det skal man have tid til. Ja, gå nu stille. Ej,
Hallo. Ja, nu skal vi gå. Hey, tusind tak. Det var helt sjovt spørgsmål. Vi ses. Hvor var hænder? Du skal tage. Hvad står det for? Ja, det er godt. Jeg vil gerne have det frem. Nå. Jeg kommer heller ikke frem i verden, hvis ikke man er hurtig. Nu ved jeg, hvem der står op for ham. Jeg har været synger... Against us. Han synger godt. Det skal vi gøre. Hej. Det var sgu meget hyggeligt. Kan de blive Vi har filmet det hele, og vi har lige mødt Nick og Jay, og det her det kommer så meget på min blog. Det skal også på min. Den faktisk med taxa. Se. Hej. Ha' en god dag. Weekend. Husk at lave damer.